Velkommen til TV fra en anden planet. Mit navn er Martin Spang Olsen, jeg er fra en anden planet. Og hvad der skulle have været en sviptur er blevet et større projekt for jordboerne slumrer tungt, og det kræver sit rumvæsen at vække dem. Men inden 21.12.2012 skal alle verdens kriser være under kontrol, så overgangen til det berømte paradigmeskift, som Maya-indianernes kalender foreskriver, kan blive så ubesværet som muligt for de skrøbelige jordboere. Derfor har jeg hver uge indtil 21.12. en jordboekspert med mig her i studiet, og sammen skal vi forsøge at indkredse og løse alle verdens kriser. Alle tænkelige kriser, en for en, og dagens krise her i studiet er landskabsarkitektur. En gang var landskaber noget, man kiggede ud over med et stort smil og en dyb indånding. I dag skal man rejse langt efter de kønne udsigter til fjerne lande. Men selv i fjerne lande er de på retur, og hvordan kan det være? Jo, det er såmænd på grund af arkitekterne. De arkitekter, der skulle forskønne vores landskaber og byer, men i stedet har plastret dem til med beton, stål, glas, asfalt og perlegrus. Der findes ingen lige linjer i naturen, men i arkitekternes hoveder skal verden tegnes efter en lineal og en passer, og passer det ikke lige med naturen, må naturen tilpasses arkitekternes hoveder og ikke omvendt. Selv i villahaverne er blomsterbede og frugttræer blevet erstattet af beton, stål, fliser, asfalt og perlegrus. Det er en usund, tåbelig, grim og følelsesforskrækket udvikling, der har givet os færre grønne områder for regnen at sive ned i, og så havner den i kælderen, forhåbentlig hos en arkitekt. Sådan ser jeg i hvert fald på det, men jeg er måske også bare lidt træt efter lidt for mange inkarnationer hos lidt for tungnemme jordboere. Så lad os i stedet for forhøre os med dagens ekspert, Jane Schul. Kunsthåndværker, landskabsarkitekt, Kant Hårdt fra den Kongelige Veterinær- og Landbohøjskole. Hvad siger du, Jane? Har vi en landskabsarkitekturkrise? Ja, det synes jeg nok, at jeg et eller andet sted kan give dig ret i, at vi har. En af de ting, som jeg for alvor har set mig galt på, det er sådan et materiale som stabilgrus. Stabilgrus er opfundet for at lave en sikker bund under de belægninger, som vi jo så også er så glade for. Og den bund skal være sådan, så at den er uigennemtrængelig for vand. Der har vi problemet. Og det skal den være, fordi man ligesom vil have, at alt vandet det skal ligge på overfladen, og så skal det styres ud i vores kloakker, som så troede man kunne håndtere det. Det kan de jo så ikke mere. I gamle dage, og der var altså nogle tilfælde, hvor man stadigvæk må sige, at det var de gode gamle dage, ikke? Der byggede man op med et materiale med et lidt besynderligt navn, som hedder macadam. Og det hedder det, fordi det faktisk er opkaldt efter skotten Macadam, som fandt ud af, at når man skulle bygge veje op, så gjorde man det ved at lave en bund af store sten, som man så hældte grus ned imellem. De store sten, de lå jo så sådan som at støtte sammen, men kunne, fordi de var så store, ikke lukke alle hullerne. Og grusen var så fin, så den kunne godt lukke hullerne, men der blev ved med ligesom at være de her lommer, hvor man ikke kunne få det banket ordentligt sammen. Og det gjorde, at du kunne altså faktisk lave en belægning, som kunne holde til hestevogne og militærmaskineri, hvad det nu ellers var, som det var vigtigt kunne komme frem og tilbage. Men stadigvæk kunne vandet faktisk komme igennem den her belægning. Så fik man lavet det materiale, som hed stabilgrus. Og det fik man lavet sådan så, at det rent teknisk er det, man kalder et velgraderet materiale. Det vil sige, at der er alle grader af stenstørrelser. Og det vil sige, at der er alle grader af mellemrum, som kan blive udfyldt med de her forskellige størrelser sten. Det vil sige, at det kan baskes sammen, sådan så, at det bliver totalt tæt. Det er et meget, meget, meget stort problem, fordi vi har større og større belagte arealer, og det betyder også, at vi har sværere og sværere ved at få de træer, som vi så godt vil have, trods alt, i et eller andet omfang i vores byer, til overhovedet at gro. Fordi de jo skal plantes i denne her elendige stabilgrus. Og det betyder i virkeligheden, at de kommer til at stå omgivet af et materiale, der er vanduigennemtrængeligt. Det vil sige, at de står i virkeligheden i et badekar. Ja, for selv de der træer, som har stået i 100 år, de mange gamle lindetræer, der var for eksempel i København, de har jo måttet lade livet, fordi de pludselig er omgivet af vandtæt materiale. Ja. Og det de så får er en masse dejligt saltvand også. Ja, det er jo i høj grad et
problem med det afstrømmende vand. Og det betyder jo også, at i takt med, at flere og flere overflader omkring dem bliver belagt, så er der simpelthen ikke vand nok, der kan sive ned. Nej. Det betyder selvfølgelig, at de tørster, men det betyder også, at det vand så ofte vil være saltholdigt, fordi vi jo prioriterer, at vi kan komme frem i vores biler temmelig højt, og vi vil ikke betale det er dyrere at salte med et andet materiale end for eksempel natriumklorid. Eller lad være salte, som de gør i Sverige og Norge. Men lad os lige samle op så. Ja. Vi har et problem i byerne med stabilgrus, det her materiale, som de fleste synes er sendt fra himlen, fordi fliserne bliver jo liggende, hvor de skal. Ja. Det gør det svært at beplante. Der kommer ikke vand nok ned i undergrunden. Men gamle træer, som har stået der før stabilgrusens opfindelse, de bliver også ligesom lukket af for det vand, der kunne sive ned. Plus vi mister noget ferskvand, som vi kunne have brugt til alt muligt godt. Det løber ned i kloakkerne ud i havet. Eller ned i kælderen. Og jeg synes jo så måske også, at man kan sige, at der i hvert fald før i tiden var noget, der hed livskvalitet med grønne områder, vejtræer og græsplæner, hvor der nu måske er lidt mere asfalt og beton, end der var for 100 år siden. Ja. Det er jo fuldstændig rigtigt, og det er altså også, rent fagligt en af de ting, som undrer mig såre. Det er mange, mange, mange år siden, man fandt ud af, at mennesker, der var psykisk syge og var nødt til at opretholde en del af deres livsforløb på statshospitaler, at de havde det bedre, når de var omgivet af grønt, og de havde det bedre, når de kunne være ude og arbejde med det grønne. Man ved faktisk, at børn, som opholder sig i grønne børnehaver, har færre konflikter, bliver mindre aggressive. Man ved, at hospitalspatienter, der har udsigt til noget grønt, bliver hurtigere raske. Man ved, at arbejdspladser, som har udsigt til noget grønt, bliver mindre ramt af stress. Der er masser af dokumentation for lige præcis det her. Og alligevel lader det jo til, at når man så skal lave nyanlæg, hvad enten det er parker, pladser, arealer omkring hovedsæder til store firmaer og sådan noget, så er den jo stadigvæk ikke fiset ind. Altså, man kan tage en tur ned ad Kalvebod Brygge og prøve at lede efter et græsstrå. Ja, det kan man nemlig. Og det er jo på en eller anden facon, ligesom den ene hånd ikke ved, hvad den anden gør. Eller de mennesker, som har pengene og beslutningsmyndigheden, ikke er dem, der skal betale til den kasse, der skal helbrede os, når vi er blevet syge, når vi er blevet stressede, når vi har fået sindslidelser. Ja, det er jo nok stensikkert. Men en anden ting, der er lidt underligt, at det virker jo ikke som om, det er en del af folkesjælen, at man ikke vil have grønt. Det virker jo mere som om, det er en modefænomen hos arkitekterne. Ja. Det er tværtimod, fordi det er også noget af det, der er lavet undersøgelser over. Hvor man har spurgt en masse mennesker, hvad er det, de sætter pris på ved grønne områder? Ja. Og som 2 af topscorerne kommer at have naturlige beplantninger at se på med mange forskellige slags planter og have blomsterbede. Og det er lige præcis de 2 ting, der i mange år har været røget fuldstændig ud af den landskabsarkitektur. Hvorfor er det så anderledes i Danmark, end det er i Sverige, i Tyskland, i Holland og nu også i England? Hvorfor har vi en helt anden holdning til det her? Og jeg stødte på, da jeg i anden anledning læste lidt i C.T.H. Sørensens bog om haver, tanker og arbejder. Vi har haft godt gammelt standardværk. Lige præcis. Men vi har haft 2 store faglige koryfæer i Danmark. Vi har haft en fyr, der hed G.N. Brandt, som blandt andet har haft arbejdet som stadsgartner i Gentofte Kommune, og der har lavet et af dansk landskabsarkitekturs pragtværker, Mariebjerg Kirkegård. Hvor er vi tilbage i tiden her? Ja, altså han dør i 1940'erne. Og så har vi haft C.T.H. Sørensen,
Og de to herrer har haft ret forskellig holdning til det ene og det andet. Og hvis jeg lige må få lov til at læse op, så skriver G.N. Brandt i 1934, al kunstnerisk udformning af haver følger to ganske forskellige retninger, der almindeligvis betegnes som den arkitektoniske og den landskabelige. Disse to arter af havekunst har visse formål og visse materialer til fælles, men er i kunstnerisk henseende grundforskellige i deres inderste princip. Den ene skabes som arkitekturen efter den menneskelige tankes lovmæssighed, der har vi de lige linjer, og den anden skabes efter naturens lovmæssighed. Og så fortsætter han. Og hvem vandt af de to? Ja, det er så det. Altså desværre dør G.N. Brandt som relativt ung, men C.T.H. Sørensen blev gammel. Og han skriver så, C.T.H. Sørensen, at jeg har selv set problemet således, betragtet den landskabelige have som så temmelig ukunstnerisk. Og med stor glæde fundet citater her og der, som kunne understøtte dette synspunkt. Og så det var jo ham, der levede længst, ikke? Ja. Og det er ham, som i meget, meget høj grad i virkeligheden har præget landskabsarkitekturen i Danmark siden 50'erne, 60'erne, 70'erne. Op igennem den periode, hvor byggeriet også accelererede, og hvor det virkelig gik hurtigt, ikke? Ja. Ja. Men sig mig engang, nu har de der stakkels kulturradikale jo fået så mange tæsk, der kan ligge på dem, og noget af det ufortjent. Men er det her ikke et kulturradikalt projekt? Jo, det er det da. Hvordan kan det være, at de her fine tanker om frihed og hygiejne og ja, hvad pokker det alle sammen gik ud på, betyder, at vi alle sammen skal trives med beton, fliser, glas, stål og perlegrus? Hvorfor er der ikke noget frihedsideal, der ligger i, at vi kan se ud over en smuk udsigt, der rent faktisk er formet af naturen? Ja. Ro, renlighed og regelmæssighed, ikke? Ja. Det var jo sådan, som man opdragede børn i gamle dage. Og der har man jo da på det område fundet ud af, at det måske ikke er den eneste måde at gøre det på. Men den samme karakter har jo netop været gældende for mange af de projekter, der er blevet lavet. Altså at det har været ting, du vidste, du kunne styre, som var menneskeskabte, og hvor man kunne se den menneskelige indflydelse. Ikke? Altså det var træer, der var plantet på lige linjer, og det var græsplæner, som også var kulturpræget. Ikke? Fordi I vatter. Jeg har flere gange faktisk forsøgt at overbevise nogle af de firmaer, som laver rullegræs for eksempel, om man dog ikke kunne lave rulleblomsterplæner. Ja. Når vi nu ved, at Ærenpris, Bellis, ikke mælkebøtterne, dem vil man ikke kunne bruge til sådan noget. Men der er masser i virkeligheden af lave planter, som vi, når de er i græsplænerne, betragter som ukrudt. Samtidig vil vi så forfærdeligt gerne lave egentlige blomsterenge, som ikke hører hjemme under hovedparten af de jordbundsforhold, man har i Danmark. Så det er jo sådan også den del af det, som man selvfølgelig ikke skal glemme, det er, at vi er og bliver et landbrugsland. Og det betyder, at det er vi, fordi vores jorder er så gode, som de er, og at der er normalt også rigelig nedbør. Nu er det så jo i den her sammenhæng en helt anden diskussion, ikke? Ja. Men det betyder i realiteten, at hvis man ser på, hvad er det for en slutstation, der ville være for en naturlig vegetation i et land som Danmark, så er det skov over det hele. Altså hvis vi lægger os ned og sover som Tornerose i 100 år, så vågner vi op inde i midten af en skov. Ja, midt i en skov, det kan du godt sige, men det var jo, hvis der slet ikke var nogen græsædere, og det har der jo så altid været til at lave de her åbne områder med enge, og der er også noget med, når man har græsædere, så kommer der flere blomster, ikke? Det er der nogen, der siger i hvert fald. Men det var måske næste skridt, at vi fik græsæderne ind i byen også. Men er der ikke noget med, at det her med de lige linjer, det giver også noget tryghed i nogle former for hjerner? Jo, det er der da nok. Men jeg synes, der hvor skoen trykker, det er ved kontrollen. Det er det, at vi ligesom har så svært ved at slippe styret. Og det er jo blandt andet det handler om, at man
man vil så gerne, altså, og det var jo også noget af det, der i den grad var C.T.H. Sørensens kendemærke. Det var hækformerne, ikke? Det var det klippede, det kontrollerede. Ja. Der var ikke noget vildt. Men det er i og for sig det samme spørgsmål. Om det er kontrolleret, eller de lige linjer, eller det med, at man kan tænke sig til en have. Giver det ikke en tryghed hos de her kulturradikale reformatorer? Jo, men der synes jeg også, at der er man som fagmenneske nødt til også at ligesom rent psykologisk at vide, erkende, hvordan folk fungerer. Fordi der har været en del eksempler, hvor man faktisk forsøgte at indføre noget, som man kaldte naturprægede friarealer. Nu var det sådan, der var sådan lidt det arbejder bare ved det, at en del af ideen med det var at slippe for at slå græsset, ikke? Ja. Altså, så kaldte man det naturprægede i stedet for. Men det gav nemlig utryghed hos folk. Det gjorde, at de kunne ligesom ikke rigtig sige mig engang, at det her er noget, der er overladt til sig selv, til tilfældighederne, eller hvad. Kan der gemme sig bøgemænd og alt sådan noget, ikke? Og hvor man faktisk fandt ud af, at noget så relativt simpelt som en lige klippet kant i virkeligheden ofte var nok til at gøre det socialt acceptabelt. Fordi så kunne man se, at der havde været nogen her. Ikke? Man kunne ligesom se, at det er meningen, det her. Ja, men det behøver jo måske heller ikke være enten eller. Her i studiet prøver vi jo heller ikke at gå enten betonens vej eller jordhulens vej. Men jeg ved da også noget af det, du selv er inspireret af, er tidligere tiders måder at lave have på og indrette sig, hvor man jo har masser af lige linjer, men det er ligesom, at de bliver organiske alligevel. Man har lad inspirationen fra naturen gå ind i den måde, man planlægger og arkitekterer på. Ja. Prøv at give nogle eksempler på det. Sådan en som Francis Bacon, og der er vi jo altså tilbage i renæssancen i 1500-tallet, var jo klar over, at kun ved at adlyde naturen, kan menneskene lære at beherske naturkræfterne. Og det er jo et eller andet sted noget med, at vi er nødt til at vide noget om det, vi har med at gøre. Det vil sige, at vi er nødt til at vide noget om, hvordan får vi ting til at gro. Vi er nødt til at vide, hvad er det for noget, vi kan få til at gro under vores himmelstrøg. Hvor er det, vi kan få det til at gro? Og der er det jo oplagt, at der gælder det jo i hvert fald forhåbentlig ikke i samme grad for landskabsarkitekter, som det gælder for bygningsarkitekter, at de jo ofte betragter det grønne som ren staffage. Altså, træet skal stå der, og det skal stå i en glat, ren betonbelægning, hvor det skal have rødderne hen, og hvor det skal få vandet fra. Det er sådan set deres hovedpine, fordi jamen, det må der være nogen, der kan sørge for, ikke? Og det er sådan noget, som ligesom et eller andet sted siger, at man ikke har den respekt for naturen, og det kendskab til, hvordan naturen simpelthen rent fysisk fungerer, som er nødvendigt. Så det er viden. Så er der noget æstetik, som du gerne vil gå lidt henover, men som jeg jo synes er en krise også. Og så er der det, som man kan sige, forestilling om, hvornår man finder mest tryghed. Er det i kontrollen og i de lige linjer? Er det ikke lidt om, som jeg snakker i min indledning, at det er en form for følelsesforskrækkelse, at alt skal være så kontrolleret? Jo, det er det da i allerhøjeste grad. Og der er C.T.H. altså faktisk også en af synderne, fordi han mente i ramme alvor, at hvis man bare kunne sådan en 10-15 træer, så var det godt nok. Ikke? Så kunne man ligesom klare sig med det. Men det kan man ikke. Og det kan man jo i særdeleshed ikke, fordi vi er nødt til nu at lære at begrønne vores by, fordi vi ikke kan sende alt vandet i kloakkerne. Derfor er vi nødt til at begynde at tænke i grønne tage, i belægninger, hvor vandet kan trænge igennem. Vi er nødt til at gøre det af den grund, men vi også... Ja, det oplægger jo også CO2. Ja, og vi er også nødt til at gøre det for at undgå, at vores byer bliver til det, man igen på godt fagligt dansk kalder heat islands, altså varmeøer, hvor der på, altså i en by bliver
et meget, meget varmere og usundt varmt klima. Simpelthen fordi der selv af de bedst isolerede bygninger kommer der jo alligevel, siver der varme ud af vinduer og vægge og døre og alt sådan noget. Ikke? Tagene er ofte flade og sorte. De opsuger en kolossal masse varme. Og der er sådan en hel masse ting af den slags. Plus at man jo, og gudskelov for det, også begynder at snakke om en biodiversitet, som er noget, vi er nødt til at tage helt anderledes alvorligt. Og det betyder jo igen, at du kan ikke klare dig med de 10 slags træer. Fordi nu røg elmetræerne, da vi havde elmesygen. Kastanjerne ser ud af Pommern til. Der er noget galt med asketræerne nu om stunder. Altså der er flere og flere situationer, hvor man må erkende, at i det øjeblik, man opererer med et æstetisk udtryk, som er baseret på det monokulturelle, altså én slags træer, én slags hække, én slags græs, så øger man jo vores sårbarhed kolossalt meget. Som det er sket de her gange. Som det er sket blandt andet, ikke? Ja. Altså, noget af det, som gjorde, at jeg oprindeligt kom til ligesom at tænke i de her baner, det var fordi jeg på et tidspunkt var ansat i det, der i dag hedder Slots- og Ejendomsstyrelsen, og havde at gøre med noget, som jo var meget blomstret, og derfor på det tidspunkt også var noget, som landskabsarkitekter ikke beskæftigede sig med, nemlig sommerblomstplantningerne i de her haver og parker, som var under Slots- og Ejendomsstyrelsen. Og der havde det jo hidtil været sådan, så at der havde man igen en slags sommerblomster, måske havde man 2, måske havde man nogen, der var lidt højere ind i midten, og så havde man nogen, der var lavere udenom. Og det var så enten, så var det lyserødt og hvidt, ikke? Eller det var lyseblåt og grønt, eller hvad det nu var. Og på et tidspunkt, så fik jeg så ansvaret for det her, og så tænkte jeg, men når man nu skal lave sommerblomster, som skal laves forfra hvert år, hvorfor laver man det så på præcis samme måde? Det ene år efter det andet. Det er sådan et andet af mine yndlingseksempler. Når jeg ofte, og det har jeg gjort, fordi jeg har haft min arbejdsplads de steder, gået forbi blomsterkummerne på Frederiksberg Rådhusplads, så er der det samme i dem hver evig eneste år. Det har der været de sidste 25 år. Det giver jo tryghed. Det gør det, ja. Men når man tænker på, hvor meget fis og ballade, og hvor meget kommunal opmærksomhed man havde kunnet få fra borgerne, ved at de var nysgerrige og interesserede og tænkte, hvad må de finde på i år? Hvordan kan det se ud? Ikke? Det er jo noget af det, som man blandt andet har gjort i Sverige, hvor man har haft simpelthen konkurrencer om, hvilke kommuner kunne stille op med det mest oplevelsesrige, det mest spændende, det skæggeste inden for det her område. Ikke? Så har vi holdt fast ved det faste brændsel, og det har jo været fordi, blandt andet, at det har aldrig været fint for landskabsarkitekter at beskæftige sig med blomster. Nej. Det har jeg lært i min skolegang. Det gjorde man ikke. Altså, det måtte man lade kommunegartnerne om. Altså, det er ikke noget rigtigt voksne mennesker beskæftiger sig med. Ikke med blomster. Nej. Det er for damerne. For hattedamerne i særdeleshed, ikke? Og det vil man jo forfærdeligt nødig være. Meget nødig være en hattedame. Men jeg tror på, at det i virkeligheden er lige så meget, ja, en lidt ubehag ved at noget ligesom er følelsesprovokerende. At noget er flammende, fantasifuldt. Altså, og så bliver man sådan lidt, hvad er nu det for noget? Ikke? Altså, er det ikke lidt for rødt? Ikke? Er det ikke lidt for gult? Det sammenholdt med det, at det faktisk kræver ganske meget viden at finde ud af, jamen hvis det ikke kun skal være den lyserøde og den hvide, ikke? Men for eksempel skal være en hel masse forskellige gule og orange, så skal du kende en hel masse forskellige. Så kan du ikke nøjes med at kende den lyserøde og den hvide. Og det kræver jo så, at nogen gider erhverve sig den viden, og det har ikke været en del af studiet, ligesom at avle på den maleriske del af det. Og det har jeg altid synes, og det er nok så min kunsthåndværkermæssige baggrund, der slår igennem der. Jeg har aldrig kunne forstå, hvorfor
det er i orden at være grafiker og arbejde sort og hvidt. Og er i orden at være kolorist, når man er maler, men ikke er i orden at være det, når man er landskabsarkitekt. Hvorfor må man ikke være kolorist og landskabsarkitekt samtidig? Jeg tror, det er fordi i det her kulturradikale projekt, der måtte man omgive sig med linjer og renlighed, også inde i hovedet, og så kunne man have et felt på væggen, hvor der var fuld knald på farverne, og det var jo så til gengæld meget eksperimenterende kunst. Men de to ting skulle ikke blandes sammen, det holdt skarpt adskilt, fordi det er jo ikke sådan, så livet skulle blive et kunstnerisk projekt. Altså jeg har snakket med en gammel studiekammerat, som nu sidder i Roskilde Kommune, og som jo så kunne fortælle, hvad vi kommer til at snakke om det, at der er aldrig nogen, der kommer ind og roser dem for, at de har plantet et nyt lindentræ. Men når de har lavet nogle rigtig fine sommerbomsbeplantninger, så får de komplimenter. Så får de læserbreve, og så kommer der folk op og takker dem mange gange. Det vil sige, et eller andet sted, så giver det her jo også politisk pote. Ja. Hvorfor så ikke simpelthen udnytte det? Jamen, har det ikke noget at gøre med, at det her dogme, der ligger over arkitekturen, både den landskabelige og den bygningsmæssige, er så stærkt, at man kan ikke politisk stå frem og så sige, skulle vi prøve noget andet? Skulle vi lave den næste administrative bygning som et halmhus, og så lave en mark med vilde blomster, og måske have et får til at gå? Hvad kunne det skade? Er det simpelthen dogmet, der er for stærkt, men det er ikke nødvendigvis noget, der, som folket er enige i, det er bare et konstrueret dogme fra et tegnebræt? Jeg tror også, det hænger sammen med, at vi simpelthen ligesom mangler at få begyndt. Fordi hvis man ser på, hvad de har haft gjort i vores nabolande, hvad de har haft gjort i Sverige, Tyskland, Holland, så er det jo oplagt, at der er sådan et eksempel med en svensk kommune, som hedder Enköping, og som har haft en meget, meget planteinteresseret stadsgartner, og som altså har formået at få puttet så mange blomster ind i denne her by, at det er lykkedes ham at komme på det havemæssige verdenskort. Der har simpelthen været artikler om Enköping i alle mulige blade. Der har været lavet fjernsynsudsendelser om det, og der har været valgfarter til Enköping, også af danske kommunegartnere, som synes, at det ser fantastisk flot ud. Men så sker der så ikke mere. Men så sker der ikke mere. Ikke? Altså, og det er ikke, fordi det ikke økonomisk kan lade sig gøre. Fordi det var så det, som Christian Køller, min gamle studerende, fandt ud af, at økonomien i Enköping er sådan, så at de bruger 8 gange så mange blomster, som vi gør, men de gør det til et budget, der ligger under det danske gennemsnit. Yes. Det har du garanteret en forklaring på. Det har jeg. Og forklaringen er sådan set også lidt tilbage ved noget af det, som vi har snakket om tidligere. Vi har ikke den fornødne viden. Vi mangler så også det, som det lykkedes for Enköping at gøre, simpelthen vise det gode eksempel. Simpelthen vise, sådan her kan det lade sig gøre. Det koster så og så meget, og hold kæft, hvor er det flot. Men gælder det ikke mange af de her eksempler? Det er der jo mange af rundt omkring i verden. Også inden for bygninger. Alle arkitekter ser jo på Gaudi, og så går de hjem og bygger det stik modsatte. Ja. Men nu må du lige rette mig, hvis jeg tager fejl. Jeg er jo ikke så stærk i historien, men der er jo engelsk og fransk havestil har jo domineret op igennem de sidste 300-400 år. Ikke? Og den franske har været som barokhaven med de faktisk meget sådan formklippede og snorlige ting. Og så har den engelske fuldstændig lige så konstrueret og kultiveret, men altså fået haver, der ser mere naturlige ud. Og de haver blev forbundet med romantik og eventyr, og H.C. Andersen elskede at færdes i sådan nogle haver. Og så lige pludselig så halshuggede man alle dem, og hvad var formålet? Var det for at komme romantikken til livs? Var det fordi man anså dem for nazistiske, eller var der et element af følelsesforskrækkelse igen? Ja, og så er der det, at verden bevæger sig i sinuskurver. Mine børnebørn får navne
som mine bedsteforældre havde. Ting, som har været ude af fashion et stykke tid, kommer automatisk ind igen. Vi synes, det som vores umiddelbare forgængere lavede, var et kors i hytten, hvor det umoderne. Ikke? Kommer man bare takken længere tilbage, så bliver det interessant, så bliver det camp, eller så bliver det taget til noget igen. Ikke? Og på samme måde, så bevæger landskabsarkitekturen sig jo også i de her sinuskurver. Ikke? Men nu snakker vi altså om sådan en nedtur, der har varet 100 år, ikke? Ja, men det er som heller ikke så overraskende, fordi hvis du tog barokken, som var den franske stil, jamen så varede den 100 år. Og det samme gjorde den engelske landskabshave. Den varede også 100 år. Og så sker der jo altid det, at på et eller andet tidspunkt, så udarter noget. Altså, og så er der nogen, der siger, nej, nu må vi simpelthen finde på noget andet. Ikke? Og den udvikling, der skete med den engelske landskabshave, det var jo det, at den fra at være, at det skulle se ud, som om husene lå direkte ude i græsningslandskabet. Og jeg har faktisk endda set et engelsk landsted, hvor der ikke var en trappe, der gik op til havedøren, men var en græsskråning. Som simpelthen var trukket fuldstændig op og klods op af bygningen. Jamen så finder man ud af, at det er faktisk ikke særlig praktisk. Det er meget praktisk med en trappe. Ikke? Græsset bliver vådt, og man glider på det om efteråret og alt sådan noget. Ikke? Og man fandt jo også ud af, at i den engelske klassiske landskabshave, der var det hjemmehørende træer og buske, der blev plantet. På et tidspunkt synes man, det kunne godt være, det kunne være rart med lidt mere fis og ballade, ikke? Lidt flere blomster og sådan noget. Og så begynder sådan alle de der blomsterbede at gå ind, og gradvist så bevæger vi os jo fra det over i den victorianske have, hvor det stadigvæk er de slyngede linjer, men hvor der er simpelthen udplantningsplanter alle vegne. Ja. Og så er det til sidst for meget, ikke? Og så trænger man til noget, der er puha, rent og pænt igen, ikke? Og så har det været det i en periode, og så begynder man så forhåbentlig nu igen lidt forfra med at være opmærksom, hvor vi sidder her og snakker om det, ikke? Og der er der mange, som begynder at efterlyse at få noget mere, nogle flere oplevelser ind i offentlige anlæg og sådan noget, ikke? Jamen desværre, alle pengene er jo brugt. Altså, det største satsning, det var jo Ørestaden. Der kunne man have lavet noget fantastisk landskabsarkitektur, hvis man havde lige været i det humør, ikke? Og når man går derhen og kigger, så er det jo fuldstændig flade arealer, snorlige åer, eller hvad skal man sige, floder, der går gennem, ikke? Alle ved jo, at en snorlige flod, den dør med det samme, ikke? Og den er jo også irgrøn hele sommeren. Og så har man så nogle arealer, hvor de tænker, her skal vi sørme slå os løs. Så ligger der 2 sten og står 2 træer ved siden af hinanden. Ikke? Og så er der plantet plataner ikke over det hele, men i meget stor målestok. Men det, som jeg så godt kan undre mig over i sådan en sammenhæng, det er, at man i så stort et område satser på træer, som næste efter birketræer faktisk er noget af det mest allergene, man har. Og det er der ikke nogen, der ligesom tænker over. Og der kunne man da netop i sådan en sammenhæng have ønsket sig, at man havde sagt, hvorfor ikke lade Ørestaden vokse op i en skov? Ja, den lå jo faktisk. Der lå en skov, inden de kom. Ja. Og heldigvis er der stadigvæk Amager Fælled, som man ikke er begyndt at tæmme så voldsomt endnu. Pengene er brugt op. Ja, og det kan så være, at fattigdommen kan blive en redningsplanke, ikke? Men det er igen også noget med, at vi simpelthen har været mere slave af den spartanske holdning, som jo har været meget karakteristisk i Danmark, fordi C.T.H. Størrensen. Nu skal han ikke blive det store dyr i åbenbaringen. Det startede jo også lidt før ham, ikke? Jo, men fordi han var så fantastisk dygtig en landskabsarkitekt, han var, og det var han virkelig. Han har lavet fabelagtigt smukke ting.
så har han haft en kolossal stor indflydelse. Og så har han jo skrevet meget, og det har præget. Så bliver der undervist efter ham. Det gør der i den grad. Grønne rammer. Men jeg ved, der i den viktorianske tid i England, der sagde man, at man skulle orientere sig. Og det blev helt bogstaveligt, man skulle vende sig mod Orienten og lære dem. Og meget af det, vi ser i deres havestil, er vel snuppet fra Japan og Kina, ikke? Jo, og kunne vi ikke gøre det i dag, tænker jeg på, fordi der er jo stadig masser at lære af den klassisk orientalske måde at lave haver på. Ja. Det er rigtigt, at viktorianerne, de jo i meget høj grad var meget udadvendte og meget nysgerrige, og det var den periode, hvor man fik den største import af nye planter til landet. Og det var det, der gjorde, det var det, der interesserede dem så utrolig meget. Det var det, at nu kunne vi lave drivhuse, nu kunne vi selv dyrke ananas. Det handlede om, det var den gartneriske kvalitet og den gartneriske kunde. Så det var ligesom en kombination af det, at man kunne producere planglas, man kunne producere støbejern, fordi det var i industrialismen, ikke? Man kunne få de her usædvanlige planter hjem hurtigere, fordi vi havde fået dampskibene. Så alt i alt, så var det ligesom det, der gjorde, at der kom den her fantastiske opblussen af de her tæppebede, hvor alle de her eksoter kunne udstilles, og hvor man ligesom kunne se, jeg har en gartner, der kan det her, ikke? Og jeg kan godt lide noget af den begejstring og nysgerrighed, der lå i Victoria-tiden, og som jo er røget ud med badevandet, ikke? Fordi hvis man kun kan nøjes med at kunne de der 10-15 træer, så er der sgu ikke meget fidus i at vide, at man kan dyrke ananas hjemme i drivhuset ved at gøre sådan og sådan. Og altså hele den der omhu, der lå i den. Ja, der er jo to ting i det nu, vi faktisk lige er nødt til at skille lidt ad. Der er det gartnermæssige, hvordan vi overhovedet får planterne til at gro. Der begås en masse fejl i dag, siger du også. Det gør jeg, ja. Og så er der den arkitektoniske side, altså hvordan indretter man haverne? Ja. Hvordan bliver de spændende, kuperet? Hvordan udnytter man sten og espalier? Og får vandet til at løbe ned rigtigt og havne i nogle lunker, hvor det kan ligge i stedet for at ligge i kælderen? Og hvordan får det det hele til at se naturligt ud? Det er to forskellige diskussioner. Så godt at vi skulle gå lidt over i den der nu, der hedder det konstruktionsmæssige. Hvordan får vi livet tilbage i haverne? Folk vil tilsyneladende gerne have alle de her fliser, for så skal de ikke bruge så meget tid på at slå græs og passe haven. Men noget af det her kan jo også passe sig selv, ikke? Det er langt fra alle gartnere, der ligesom længere kan den tekniske del af det, den dyrkningsmæssige del af det. Fordi det har jo ikke heller været særlig glamourøst at beskæftige sig. Der var meget mere macho i at lægge fliser, ikke i at lave de her store, ensartede ting. Lufthavne og stationsbygninger. Ja. Og det andet, det var sådan noget pussenusse. Og det gør jo så selvfølgelig, at så bliver det ofte det pigerne tager sig af. Og det kender vi fra diskussionen om ligeloven. Når noget bliver, ligelønsdiskussionen, ikke? Når noget bliver til noget, som pigerne tager sig af, så daler det lidt i. Ja, og så falder lønnen sjovt. Og så falder lønnen også. Og det er jo det, der i hele skolevæsenet og omsorgsverdenen. Ja. Men jeg vil godt alligevel bringe dig tilbage på sporet af designet af haven og landskabet, hvor du trækker naturen ind i kulturen. Fordi der er også noget at lære der, ikke? Altså jeg bor i et villaområde, som jo mange af os gør. Og hvis man så, hvad der blev lavet af belægningsarbejder i den her periode, indtil krisen begyndte at krasse for alvor, hvor der var friværdi mellem folk, ikke? Og det er jo helt kolossalt. Og der kan man da så håbe på, at nogle af dem godt bliver klar over, at det vand, der nu falder på denne her 50 kvadratmeter store flisebelagte forhave, det skal jo et eller andet sted hen for pokker, ikke? Jo. Og der er jo god plads i kælderen. Og ja, der er nemlig som regel god plads i kælderen. Og det man så også kan håbe på, det er, at kommunerne på et tidspunkt jo kan gøre alvor af at sige til folk, vi vil ikke have jeres regnvand. Altså det vand, der falder på jeres grund, det må I skulle selv tage af, ikke? Ja. Og det vil jo så gøre, at man lige pludselig bliver nødt til at have nogle bede, som kan opsuge noget vand. Bliver nødt til at have nogle bredere furer
imellem fliserne, hvor der kan sive noget vand ned. Og alt sådan noget, som så igen kommer til at stille krav til landskabsarkitekternes viden og til gartnernes viden om, hvordan kan man håndtere det her. Vi er tilbage ved stabilgruset igen. Arkitekterne, bygningsarkitekterne, også bygningsarkitekterne. Den måde, de designer de nye områder. Da man lavede det nye boligområde i Malmø, som i dag hedder Vestre Hamnen, men som blev lavet under navnet Bo 01, fordi det blev lavet i 2001, og som en udstilling af, hvordan kan man også lave boligområder. Der var en af forudsætningerne, det var nemlig, at man måtte have det, som de i Sverige kalder en grønytefaktor, altså en begrønningsfaktor, som skulle være på 0,5. Og det vil simpelthen sige, at halvdelen af jorden på det område, du nu har fået til rådighed, skal kunne optage regnvand. Og det kunne man jo så blandt andet håndtere ved at have grønne tage, ved ikke at have for store belægningsarealer, ved at have vandkanaler, ved simpelthen at begynde at arbejde æstetisk med det her. Ikke? Kunne jo være, at der blev et lille vandhul til nogle frøer så? Det kunne det nemlig blandt andet også. Og der er det jo så igen sådan, så at hvis vi herhjemme skal se, hvordan sådan noget kan laves, så skal vi en tur til Sverige. Så vi behøver ikke vende os helt mod Orienten? Nej, det gør vi ikke. Vi kan også tage til Tyskland, hvor man har en regel mange steder, som siger, at i det øjeblik et træ, ligegyldigt om det er plantet eller selvsået, har fået en bestemt diameter, så er det per definition fredet. Det vil sige, så må du, selvom det står på din grund, så må du ikke fælde det. Selv i en have? Selv i en have, fordi det er ikke bare dit. Det er en del af hele CO2-regnskabet, og det er også dine naboers udsigt og dine genboers udsigt osv. osv. Ikke? Fantastisk. Og når man kan sådan noget, så har man jo straks nogle helt andre redskaber. Men det er jo en ting, at de kan det her. Vi er jo belagt med, som du siger, mangel på sund fornuft i Danmark, og det er åbenbart et kulturtræk. Nu sætter vi dig som global statsminister, og så får du lov til at få magt, som du har agt. Hvordan skulle du løse denne her globale, men i særdeleshed også danske landskabsarkitekturkrise inden 21.12., så vi kan gå forandringerne trygt i møde? Men selvfølgelig var det da noget med at få lavet nogle regler, og jeg tror, de skal være statslige, jeg tror nemlig ikke, de skal være kommunale, som simpelthen begynder at sætte sådan nogle begrønningsfaktorer for alt, hvad der er af nybyggeri. Simpelthen sige, at der for hvad enten det er boligbyggeri eller industribyggeri, simpelthen skal være så og så stor en procentdel, som er dækket af træer, som er dækket af græs, som er dækket af en vegetation, som kan være med til at give det dyreliv, som vi også ved er nødvendigt. Ja, fordi alle snakker jo biodiversitet, så snakker de om dyr, ikke? Men der kan jo også være noget i, at der kommer måske flere bakterier og mikroorganismer, når der er lidt forskelligt at kigge på for dem. Og der bliver et større fugleliv og alt sådan noget, ikke? Så det er jo den ene ting. Hvad med skoler og institutioner? Skal man ikke lære lidt mere om det her? For det er vel også et spørgsmål om viden, som du selv siger. Altså det, og det er så det, der bekræfter mig i, at det måske er ved at vende. Jeg havde skolehave for 60 år siden, da jeg var lille. I dag er der så småt ved at komme skolehaver igen. Der er noget, der hedder Københavns skolehaver, som kan være med til at starte. Den viden, man har om, at børn, der er ude i grønne områder, har det bedre, kan forhåbentlig også på et eller andet tidspunkt gøre, at man begynder at tage det her noget mere alvorligt. Man har gjort det i Sverige, man har gjort det i England, man har sandsynligvis også gjort det i Tyskland, uden at jeg dog ved det. Men mon dog ikke, at det på et eller andet tidspunkt også fisser ind herhjemme. Ja, fordi tendensen går i retning af meget store byer hele vejen rundt om jorden. Ikke? Og hvis ikke der bliver lagt de der grønne områder, når byerne bliver lavet, så må man jo lægge det alle mulige andre steder op på taget osv. Vi har talt permakultur herinde også med en gæst, som siger, at man kan jo også lave skovhaver midt inde i byen, og det gør de mange steder stadigvæk. Og det er faktisk ikke engang nødvendigt at fjerne fliserne, man kan lægge det ovenpå og sådan noget. Er du optimist?
Kan vi nå det inden 21.12.? Fordi de her stakkels skrøbelige jordbrugere, som du jo selv tilhører, du virker ikke skrøbelig, de har jo, men du omgiver dig jo med smukke haver. Ja. De ved jo slet ikke, hvor sejt et følelsesliv de har, og alt det her, de gør for at passe på det, faktisk gør det hele meget værre, fordi de her lige linjer gør jo en mere skrøbelig, når det kommer til stykket. Er du optimist? Kan det nås? Betinget optimist. Noget af det, der også gør mig til betinget optimist, er noget lidt pudsigt. Man har i Københavns Kommune snakket en masse om, at man skulle lave en hel masse lommeparker. Og det i sig selv er jo mægtig godt. Min optimisme kommer lidt af, at de her lommeparker nu er blevet omdøbt til byhaver. Og for mig så er en af forskellene på parker og haver, det er mængden af blomster. Det er mængden af biodiversitet. Ja. Så måske er det kun et ord, men jeg håber da, at der i ordet også ligger en ændret holdning, som kan gøre, at der forhåbentlig er en ændring på vej. Det er også på tiden. Ja. Det er lidt for sent, ikke? Men bedre sent end aldrig. Ja, vi må håbe, at dine ord her kan sprede sig som kravlende, krybende urter rundt i folks bevidsthed. Selvsående sig over det hele. Og som efeu kravle op af folks indre og ind i deres hjerner, og gør dem lidt mere krøllet og lidt mindre ensartet og lidt mindre tegnet efter en lineal eller en passer. Faktisk så er det lidt synd for de her kulturradikale, de endnu en gang skal have bank, fordi jeg synes, de er så søde. Men lige præcis på det her punkt, der går det altså ikke. Vi kan ikke blive ved med at fortsætte ud af en tangent, som ikke findes nogen steder i naturen, nemlig den lige linje. Og den lige linje er ikke den korteste vej. Det er noget, vi tror. Jeg ved godt, at man krydser tværs ind over et bed, hvis man skal fra den ene ende til den anden. Men det gør jo ikke noget. Det bugter sig en lille bitte smule, og det måske er kantet af nogle smukke natursten, og det måske er noget vand også, og så kommer der simpelthen også nogle fugle, skal I bare se. Man ville nok heller ikke krydse over bedet, hvis det var smukt nok. Nej, det er jo så det. Så det er nok, hvad vi når i dag om landskab og arkitektur. Det ligner en af de små kriser, om det er det overhovedet ikke. Og vi har en betinget optimistisk gæst i dag, så bliver vi alle sammen også optimister. Så jeg vil sige tak til Jane Schul, kunsthåndværker, landskabsarkitekt Kant Hårdt fra den Kongelige Danske Veterinær- og Landbohøjskole, dengang det hed det. Ja. Tak fordi du kom i dag, og tak fordi I kiggede med, og kig med næste uge. Og sidder der en eller anden derude og tænker, bare jeg også var alien, det kan jo være, I er det. Kig i mine øjne, så skal I bare se, hvor inspireret I bliver. Og så kan det være, I springer ud en dag, som blomsterne i bedet. Tak og farvel.